Min Barbie han stiger. Jeg kommer, Barbie! Hey! Ken, skattepotters fange. Han prøver at tvinge mig til at hjælpe ham med en plan om at overtage morherredømmet i hele verden. Bare rolig, Barbie. Jeg skal nok redde jer. Jamen dog. Mit gamle nemesis og skaber, Ken. Ken, kan du så slippe Barbie fri? Hun skal gå model i et modeshow om mindre end en time. Barbie skal ingen steder. Det slipper du aldrig godt fra. Aldrig! Jeg slap det godt fra det her, tror jeg ikke. Hvad synes du så om det store befrier nu, Barbie? Sørens. Lim i skoen-trækket. Det gør lynomklædninger lidt sværere. Jeg er forsvundet. Jeg skal bruge en mandemodel. Gider du prøve det her? Virkelig? Vil du have mig op på scenen, når alle de mennesker kigger på? Hold op med det pjat. Stik mig tøjet. Kom bare ud herfra. Jeg skal ødelægge et modshow. Nu havde jeg langt nok længe muligheden for at overstråle Barbie og føle, at jeg var god til noget for en enkelt gangs skyld. Jeg glemte det. Jeg var ude af mig selv. Jeres dumme dør kan ikke åbnes. Gør sådan noget teknikagtigt. Ifølge min Dreamhouse-app har skab overtaget hele huset. Den ondskabsknap! Hvorfor var det, vi installerede den til at begynde med? Okay. Det eneste, vi skal gøre, er at finde husets hovedafbryder og slå den fra. Hvis bare jeg kunne huske, hvilket rum den er i. Hvad er der herinde? Nu ved jeg det! Kortrummet! Der står en nøjagtig kopi af huset. Kom med! Der må der være en anden indgang. Det er sørme godt, at jeg altid har en grundplan over drømmehuset på mig. Jeg har det. Jeg kunne kravle op her, bryde ind her, firma ned her. Nej, det ville kun virke, hvis der var endnu en elevator i huset. Må jeg hjælpe dig, Ken? Må jeg ikke nok? Et dukkehus! Det er faktisk en model af huset i formindsket målestok. Se lige de bitte små lampetter der. Det her skal nok vise os, hvor hovedafbryderen er. Der er den jo, lige der. Huset må da have en eller anden form for svaghed. Hvad med ventilationsanlægget? Rammer vi det, starter vi en kædereaktion. Ja, men vi får brug for protontorpedoer. Selvfølgelig! Hvad er en protontorpedo? Jeg håber, I ved, hvad jeg har gang i, Mini Barbie. Og Mini Barbie. Stol på mig. Der er en udgang inde i den store fryser. Det er sådan, vi får vores faste suppelleverance. Bare stil den her, dreng. Her er det. Hovedafbryderen. Flugtforsøg er nytteløse. Barbie, du skal nok blive en talskvinde. Og sammen vil vi. Min sensor indikerer, at der er nogen, der prøver at flygte gennem fryseren. Vent venligst. Nu har vi chancen. Ja, men så hovedafbryderen er jo lige... Barbie, jeg har både fødder. Og du ved, hvor meget jeg havde de der rosinetær. Vi er havnet i drømmehusets store industrivaskemaskine. Hey, hvem har blandet kulørt i det hvide? Send til Teresa